Jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at det her det ville blive en let opgave. Fordi det bliver det bestemt ikke. Han er bindegal. Stor. Og han har mere rustning, end jeg nogensinde kommer til at kunne bære. Ser ham, så løb. Op og stå! Op og stå, mand. Jeg tror ikke, de finder. Men hvis vi skulle være heldige, så vil jeg råde til at gå ned af den sti der. Kom op! Følg ham! Så dør den. Var det den sidste, der er? Den aller sidste i skoven. Troldene orker det har været at trampe på dem alle sammen. Nej, der er fodspor. Ja, det kan være rakkerpakke. Alle sammen, for mig. Jeg skal råbe dig og mig. Vi skal grave blandt op, stille og roligt. Helt ned til rødderne. Helt ned til rødderne. Martin, bare tag det roligt. Det er helt søde folk. Du skal ikke være bange. Men der er fodspor. Og der er den jo. Ej. Det er en lidt farlig opgave. Tror I kan klare den? Ja. For nogle dage siden var der. Jeg lå og sov her på en lille leje. Der kom der en stor og tung trold forbi. Så stor, at jeg ikke kunne se over dens ryg. Den skyggede for solen, så jeg troede, det blev nat. Og min magiske rem tog den også. Så synes jeg, I skulle gå ud og finde trolden og få den til at hoste ringen op af maven. Den har spist den ned i maven. Jamen, hvordan skal vi finde den? Altså, vi er sådan små, og den er bare kæmpe. Den må være herinde. Jeg ved at sige det, men hvad var det, der trolden havde gjort? Spis den. En ring. Og hvad sker der, når man har... Den er dernede. Kom nu, trolden! For satan! Har de spist svin? Jeg kan mærke, det er guld! Nej, det er ikke. Jeg hører den! Jeg fandt ringen! Den er holdt på et troldlort. Hun smagte på det. Det smagte det er måske ikke helt sundt. Hvad er han blev med? Hun ser 2 offer. De er brødre. Men der er en ting, han elsker højere end noget andet. Gåder, ja. Gåder? Præcis. Ja. Ja, gåder. Jeg har en. Skal. En troldetunge fra mig. Og en nøgle til min kiste herovre. Og den sidste ingrediens ligger. Han er ikke til at stole på nogen måde. Så vi skal altså ikke stole på ham. Men hvordan skal vi fange ham? Og jeg ikke smide på en lækker smag. Nej. Nej. Nej, tak. Skulle jeg ville løse en gåde fra jer? Hvem har I snakket med ham, den gamle skøre? Jeg skal ikke tro på ham, det er mig, der er den gode. Nej. Vi kan se på dig, at du er ond. Hvorfor skulle jeg ville give jer min troldetunge? I giver mig en gåde. Hvis jeg løser den, så får jeg... dig. Nej, jeg skal nok gå med. Aftale? Ja. Godt. Men Så kom med, jeg elsker gåde. Hvorfor skulle festen over, eller hvorfor skulle festen ikke gå over vejen? Du til et møde? Nej. Fordi... Hvis du lyver, går vi tilbage. Okay. Hallo, slipper vi ham fri? Der vil vi give ham til jeres holdet på. Ret smash noget af sin egen medicin. Den ser ulækker ud. Den er deroppe. Vi må nok lokke ham til. Hvad da? Lokke ham i et bagholdsangreb, tror jeg. Hvad kan han allerbedst lide? Så vi bliver nødt til at tage ham med. Man kunne godt... Gem jer bag et af træerne eller noget. Hvad skal vi sige? Vi skal Ja!
Rak har fanget os. Ja! Nej, Række Ja, det skal ligne, at vi er blevet bundet. Så, Må jeg også gøre lidt mission? ja, I må gemme dem, hvor det skal være. Bare I ved, hvor de er, så I kan tage dem hurtigt. Når Erik kan sige nu. Lad som om vi er blevet fanget med snor. Tina og jeg, gem jer. Lad som om vi er fanget i nettet. Rak har fanget os! Her. Han sætter sig. Her, prøv at se. Så kommer vi op. Er I klar? Ja. Kom lidt til mig. Han står bare mæsker det i sig helt alene. Ja. Ej, han gider ikke at dele med sin elskede bror. Og her sidder vi alle sammen bundet. Nu, alle sammen, til våben! Til våben! Ja. Vi lavede dig! Fuck! Din dumme klovn! Fang ham! Fang ham, han kan komme væk! Find halskæden! Lad være med at hugge mere i hans livløse krop. Jeg kan godt tage. Vil og ikke så. Fang ham i nettet. Og ringen vil give kraft og styrke. Ja. Jeg kan mærke, hvordan min ryg, den... Virker det? Ja, det virker. Det virker! Jeg har ikke følt mig så rask i flere måneder. Det er rigtigt. Tak, helte. I gjorde det, og I har virkelig vist mod. Jeg klarede det. Nå, kære børn. Ja. Var det fejl? Lad Lad ikke. Må jeg lige prøve at høre nogle af de ting, I lige synes var allerfedest? Det klarer du mega godt. Meget modigt, synes jeg. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det var uhyggeligt, altså da jeg skulle gå sådan, med hænderne op på ryggen, og så din bror kom, og så som virkelig farlig ud, og så var jeg bare helt vildt bange. Og jeg tror, han ville opdage, at vi ikke havde noget snor på, og vi bare snødte ham. Jeg synes, det var sjovt, da mig og Bastian stikke snor på ham. Det kan I godt lide, det der med at tage nogen til fange. Ja! Lige til slut, der skal I lige give jer selv en kæmpe stor hånd for at have været mega sej. Men det er fedt, ikke? Der er en, der er blevet lidt bange, men det er jo fedt nok. Altså, det er jo fint nok, at man prøver. Det er fordi, man synes, det er så vildt. Ja, og det kan også være lidt uhyggeligt. Ja, fordi, har du tænkt på, hvis ham der, har du tænkt på ham der, den lille valg nu, er det Rak, eller er det Pak?